Vi har i øjeblikket udstillingen Nikolaj Københavns Kunsthal 40 år i anledning af kunsthallens 40-års jubilæum. Vi har med udstillingen rigtig gerne ville bygge bro mellem generationerne, sådan at vi har med den her jubilæumsudstilling prøvet at tematisere, hvad der er sket i kunstverdenen igennem de seneste 40 år. Vi har udvalgt værker fra arkivet fra 80'erne, starten af 90'erne, og så inviteret yngre samtidskunstnere til at gå i dialog med de her ældre værker. De yngre kunstnere har haft frit spil, og de fleste har skabt nye værker, også fordi at de har været enormt inspireret af de her ældre værker. Så der er opstået en slags dialog imellem generationer. Flere af kunstnerne har også direkte gået ind og indarbejdet nogle af de ældre videoværker i deres egne installationer, i deres egne værker. Så der har på forunderlig vis faktisk opstået sådan en meget tæt forbindelse imellem de yngre kunstnere og så de her ældre værker. Det værk, som jeg sidder foran her, det er lavet af den danske kunstner Uffe Isolotto. Værket relaterer til skriver og Skeels videoværk fra starten af 80'erne, som handler om forbrugerisme. Og Uffe Isolotto, han har faktisk taget udgangspunkt i 80'ernes høje forbrug, fitnesscenter, shoppingcentre, og derfor så har han bygget den her skulptur af de her stålrør, som illuderer på en eller anden måde også tøjstativer. I det hele taget så er det her med, at samtidskunsten og eksperimentet, det er noget, vi sætter højt herinde. Det er noget, vi godt kan lide. Vi vil gerne gå skridtet videre og nogle gange satse på det nye. Det gælder inden for alle genrer i billedkunst. Så det her med, at man hele tiden udforsker og udfordrer de forskellige medier, det er noget, som ligger i vores DNA.